Halluumeeqqat ullum December-17 ullorsiutitsin tikilluarit. Ullumi takusassagut soorunalimiaasiit juuleraffaarby. Ja, tässä Jens Peter Pussiasi forhold med telegrafonim nivinges bilersormen aqusarlu aallaruttu. Forhold med sui. Errottai. Kiattoq avisim atuarai. Tässä kaptajn Kuusu avisin atuarpa Lilleby Maulimigoq. Aqusinermi. Errottarparpassu. Sumitamaaniit. Kaasarfiigumannin ulikkaartu. Taaval takussavas aamqanu errottat. Juuleruffaarbi mingaani utertut. Errottallu ilagalui telegrafooni utissa. Tassami utissappu. Meeqqa ullum kisitsis takussavat. Immin kisittaqattaarlu ila pinguarnialerlut. Kisitsisaqattaartu. Meeqaallaat imaittarpugut. Tun din mana futafin mana din tun din. Tää ilpeerput. Tää on peeraangatta ila sol. Toqquttarniarluta. Tän peerto toqqorsinnaa. Tää kingulliutta. Tää tassan kisitsillun kingulevuttarpa. Tekomiat. Kisitsistä kulaajat. Holm! Så der. Ja, hvad er der nu, lille Emma? Hvor har du lagt vasketøjet? Vasketøj? Ja, hvor har du lagt det? Jeg ved sandelig ikke. Du må da vide, hvor du har lagt det. Jamen, lille Emma, jeg har skam ikke lagt noget vasketøj nogen steder. Jamen, hvem har så taget det? Jeg ved det sandelig ikke, lille Emma. Jamen, det hang på snoren i går aftes. På snoren? Hvilken snor? Hvilken snor, lille Emma? Holm, hvad skal jeg gøre? Faster Anna og onkel Johan og alle børnene kommer, og nu har jeg ikke noget vasketøj. Jamen, jeg har hverken set vasketøj eller snor. Jeg maler jo, lille Emma. Fire strømper uden fod, en tomat rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Fire strømper uden fod, en tomat rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Fire strømper uden fod, en tomat rød
Var det Jonas, der har fundet på at sende besked ud med den? Det tror jeg nok. I dag kan vi ellers godt bruge telegrafonen. For mor har taget vasketøjet ned. Se. Så slap vi for at tage det ned. Men hvor er telegrafonen? Ja, hvor er den? Hun har også taget telegrafonen ind. Vi finder den, når vi kommer hjem igen. Hej, Vera. Hej, Kaja. Hej, Anton og Knud. Hej, skal vi spille bold? Goddag med jer, let matroser. Goddag, Gus. Hej, Hej, Gus. Gus. Nå, har I fundet skatten? Ikke nu. Jeg kan simpelthen huske, jeg tror, det var i Skotland, eller var det i Wales? Nå, men vi ledte efter en skat, som den farlige sørøver Simon Skallesmækker havde gemt. Eller var Skulle det... vi spille fodbold? Jeg står på mål, hva'? Gider du spille fodbold, var Vera? Nej, det gider jeg ikke. Skulle vi ikke spille op af plankeværket? Ja, du tæller. Jeg synes, vi skulle spille fodbold, så er jeg målmanden. Vil du være med, eller vil du ikke være med? Jeg kaster først. Nej, du gør ikke. Vi taler. På en sten sad en ko. På en gren sad en so. Begge to sad og lå i en sæk. Du er væk, ikke? På en sten sad en ko. På en gren sad en so. Begge to sad og lå i en sæk. Du er væk, ikke? Så er der mig, der begynder. Det er altid dig, der vinder. Hold nu op, Anton. Kom nu. Ja, jeg starter. Det er jeg god til. Nu er der mig. Her. Så er det min tur. Ja. Her. Dit skvaderhoved. Jeg hopper bare ind og henter den. Du skal spørge Gus først, det siger mor. Tøser. Han er der ikke. Jeg hopper bare over. Stil jer lige, så jeg kan hoppe op på jeres rygge. Du rev dine. Det ved jeg godt. Kan du finde bolden? Kan du finde bolden? Her. Au! Og se, det havde han jo ikke opdaget. Men jeg havde brølen bullerme. Hvad var det så, du fandt? Det var... Ja, hvad var det nu, det var? Var det et guldhorn, eller var det en blikdåse? Jeg tror, det var... Skidt også med det. Det var brølen buller med godt, du fandt det. Den. 3-4 fra sydvest skifter. God tilførsel af vasketøj. Over brune bakke. Goddag, far. Skifter op. Goddag, Mary. Nå, Mary, hvordan bliver vejret så i dag? Hele hestepære. 4-5 fra Nordhus. Torsk, rense i 2,5. Stiv kuling. Op ad dagen. Goddag, far. Skifter. Ja, der er forår i luften. Er det derfor, du sidder på sommerbænken? Synes du også, der er forår i luften, gamle pøs? Kan du godt lide forår, Gus? Ja, det kan du tro. Mit hjerte banker efter forår. Jeg kan godt høre dit hjerte. Se ikke højt, det banker. Tror du snart, det bliver forår? Så skal jeg have kort bukser på. Jeg glæder mig også til, det bliver jul. Korte bukser på. Goddag, far. Vasketøj på gaden. Skifter. Kan du høre, at mit hjerte banker? Ja, det gør det. Det er nu nok mit lommeur, der tikker. Lommeur tikker. Frisk vind. Vasketøj midt på gaden. Skifter. Til jul, så... Gus, Ja, hvad er det? tror du, der kommer sønæsser til jul? Sikkert, det skal der nok komme. Sønæsser med æg i lommerne. Sluk bare. Æg i lommerne. Skifter. Er det ikke også rigtigt, at der er sønæsser? Jo. Har du set sønæsser? Hvad, Gus? Sønæsser. En gang, da vi lå underdrejet ved Madagaskar, der... Goddag, kaptajn. Noget nyt? Nej, jeg var som bare ved at fortælle om dengang, vi lå underdrejet ved Madagaskar. Se der! Ja, det var vel tider. Sikker et halløj i Lilleby Magle. Jeg har lige hørt over radioen. Så, hvad der skete, Lilleby Magle? Lilleby Magle skifter. Æg i lommerne. Hele Lilleby Magle er fyldt med vasketøj. Æg i lommerne. Det ligger overalt i hovedgaden, og der er æg i lommerne på alle pyjamasbukserne. Ja, der står der også noget om det i avisen.
Folk er skøre. I gamle dage, jeg husker engang, var det ved Island, eller var det ved Norges kyst? Men nu er de skøre. Ja, så sent som i går, så jeg Jens Peter Bus køre her igennem med vasketøj. Ja, jeg troede ellers kun han kørte med fisk. Ja, der kan man se, tiderne skifter. Skifter, pikvar, godtilførsler, skifter. Nå, man kalder på mig over radioen. Skal jeg passe Mary lidt, hvis hun er fri? Ja, ved du det? Hun trænger til lidt luftforandring. Æggelommerne, hele hestepærer, 2 til 3 skifter. Ja, jeg kommer nu. Kom, Mary. Jeg strømper uden fod, en tomat, ris og blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone og 4 strømper uden fod, en tomat, ris og blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone hej, 4 strømper uden fod, en tomat, ris og blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone og hele Så kommer jeg og går med dig senere, ikke? Okay. Okay, frisk vind fra solerne skifter. 4 strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone. 4 strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone, ja, 4 strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone. Der er de andre henne. Kom, Mary. Okay, makraller, godtilførsler, hele hestepærer. Goddag, far. Hej. Rejer i sigte, skifter. Spiller I bold? Hvor du spørger dumt. Det kan du vel se, vi gør. Din hønæse. Skulle ikke finde skatten? Nu spiller vi bold, ikke? Jeg gider ikke spille mere og mere. Jeg vil hellere spille fodbold. Anton! Højre! Knud! Så vil jeg være målmand, og så... Mor kalder. Så bliver vi nødt til at ro hjem. Hvad har du lavet, Anton? Ikke noget. Vi skal nok bare købe ind eller sådan noget. Anton! Vi kommer nu! Jeg kan altså ikke finde det. Jeg har ledt over alt. Hvor har I lagt det henne? Hvad snakker hun om? Hænder det ikke? Hvad for noget? Hvad for noget? Skifter. Ti stille, Mary. Vindstille, Mary skifter. Vasketøjet. Hvor har I lagt det? Det var så sødt af jer at tage det ned, uden at jeg havde bedt jer om det. Om det. Hele hestepærer. Har I taget vasketøjet ned? Det, der hang på telegrafonen i går? Jeg har ikke. Jeg har heller ikke. Brusen bølger mig. Brusen bølge med 2 til 3 fremmede og ost. Hvor har I lagt det? Æggelommerne. Vi har ikke set det, og vi har ikke taget det ned. Ved far det ikke? Han maler jo. Nå, ja. Det var mærkeligt. Telegrafonen. Hvor er telegrafonen? Hvor telegrafonen skifter. Vasketøj på gaden. Hele hestepærer. Vasketøj på gaden. Vasketøj på gaden. Lilleby Magle skifter. Gode tilførsler. Vasketøj skifter. Gus og Losen sagde, at der var en hel masse vasketøj i Lilleby Magle. Det stod i avisen. Æggelommerne. Og det lå på gaden. Og Gus sagde, at han havde set Jens Peter Bus køre med en hel masse vasketøj. Hvad skal jeg gøre? Tror du, det er mors vasketøj, Jens Peter Bus har kørt med? Så har han ravet telegrafonen ned også. Det var ærgerligt. Vi spørger bare Vera, om hun ikke kan få et stykke tov mere, ha? Tror du, hun kan det? Ja.
Tobisen. Tobisen, æggelopperne, bare! Sig goddag til Mary, Tobisen. Mor, kom og se. Vasketøjet er kommet hjem fra Lilleby Magle. Æggelopperne skifter! Atsan kisitiat ila julorfærby takungin tin illi bedrevit kisitiana tava illit ammartaa ammas Nej, nuanneruna kinga. When I get older, losing my head, many years from now, will you still be sending me a Valentine, birthday greetings, bottle of wine? If I'd been out till 7:45,
digging the weeds. Who could ask for more? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Every summer we can rent a cottage in the Isle of Wight if it's not too dear. We shall scream and say, grandchildren on your knee, Vera, Chuck and Dave. Send me a postcard, drop me a line, stating point of view. Indicate precisely what you mean to say. You're sincerely wasting away. Give me your answer, fill in a form, mine forevermore. Or will you still need me?